sammen og velkommen til den her video. Den her video den kommer til at handle om, som du nok allerede har gættet, hvordan at du overlever i gymnasiet. Og du tænker nok måske, hvordan jeg kan vide, hvordan man overlever i gymnasiet. Hvis du i hvert fald er ny her på kanalen og ikke har set nogle af mine videoer før, så hedder jeg Isabel. Det vidste de nok godt, det står dernede. Men jeg er 18 år gammel, og jeg går lige ned i 3. G. Så derfor tænkte jeg, at hey, jeg er nok egentlig rimelig god til at sige, hvordan man overlever i gymnasiet. For nu har jeg overlevet 2 år, jeg har det sidste år nu, og så bliver jeg student. Så jeg tænkte, hvorfor skulle jeg ikke lave sådan en her video her og fortælle jer nogle gode råd til, hvordan man overlever i gymnasiet. Fordi det er ikke altid lige nemt. Så ja, lad os egentlig bare hoppe i gang med den her video. Selv hvis du sidder og tænker sådan lidt, jeg ved sgu ikke lige, om jeg skal i gymnasiet nu. Jeg går i 8. klasse, jeg går i 9. klasse, jeg ved ikke, hvad jeg vil i min fremtid. Så synes jeg stadig, at det her er en video, du måske kan se, fordi du kan måske afklare dig, om det er noget, du skal, om du skal ud på noget brobygning, om du skal se nogle forskellige steder, fordi det er altid godt at finde ud af det. Det der i hvert fald er en af de allerførste ting og vigtigste ting, det er, at du skal finde det sted, der passer til dig. Jeg går på det almene gymnasium, jeg går på STX, det vil sige, at det er en studentereksamen, det er den røde hue. Og det er nogle fag, som sådan set minder meget om det, man har i folkeskolen. Man har nogle kreafag, så har man nogle obligatoriske fag, som minder sådan meget om folkeskolen. Det er sådan dansk, engelsk, historie, biologi, fysik. Sådan nogle ting. Jeg har også haft musik, og jeg har haft mediefag. Så det er nogle kreafag, nogle almindelige fag. Fag, man kender. Og det kan jeg personligt rigtig godt lide, fordi så føler jeg, okay, jeg kender noget af det. Jeg skal ikke lære det helt fra bunden. Jeg kan springe ud i det. Så er der også HHX. Det er, hvor du har den mørkeblå bånd rundt om huen. Det er mere handelsorienteret fag. Jeg ved desværre ikke så meget om alle de andre uddannelser. Jeg har aldrig nogensinde været på brobygning, fordi at det blev aflyst på grund af lockout. Det var da jeg skulle have været på brobygning. Men HHX, det er mere handelsorienteret. Det er, hvor du har mange fag, der sådan leder op til handel. Det er ikke ligesom meget folkeskoleagtige fag. Du har dansk og engelsk, og du kan også have matematik og sådan noget, men du har sådan virksomhedsøkonomi, international økonomi, afsætning. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er i hvert fald nogle andre fag, man har. Så ved jeg også, at der er HTX. Det er sådan meget, meget, meget mørkt bånd, man har på huden, næsten helt sort. Der er det rigtig meget orienteret mod naturvidenskab. Man har matematik og fysik og kemi på høje niveauer som studieretningsfag. Meget mere ved jeg ikke om det, men det ved jeg i hvert fald, at det er det, der er stor fokus på der. Så er der selvfølgelig også HF. Det er næsten det samme som STX, som jeg går på. Det er bare komprimeret ned til 2 år, og så er der noget, der hedder KS og NF, som så er nogle fag, der er presset sammen. Så det er lidt lettere, når man nu skal op til eksamen i alle fag på en gang, fordi det er jo lidt forskelligt med eksamen. Men ja, det vigtigste er, at du finder ud af, hvad der er lige noget for dig, fordi det gør det i det mindste meget lettere at overleve. Hvis du er det forkerte sted, så er det ikke særlig fedt. Hvis du nu ikke er en skid interesseret i handel, så er det måske ikke HHX, der er det rigtige sted for dig. Hvis du nu synes, at naturvidenskabelige fag er røvsyge, så er det måske mere HHX, der er dig. Så vil jeg i hvert fald også sige, at en rigtig, rigtig vigtig ting er, uanset hvor du går i skole hen, så skal du have en studieretning med nogle fag, som du synes er interessante. Det nytter ikke noget at bare tage en eller anden klasse, fordi at ens veninde går der, fordi at så er man jo sammen med hende. Hvis hun nu er mega glad for matematik og har taget matematik A, A er det højeste niveau, det vil sige, det er det sværeste, du har det i 3 år. Det tæller meget på eksamensbeviset, så er det måske ikke så godt at tage den linje, hvis du synes, at matematik er dødssygt, og du ikke kan finde ud af matematik, så er det måske bedre at tage en linje, hvor at du har interesse. For eksempel har jeg gået på 3 linjer, imens at jeg har gået i gymnasiet. Det lyder helt voldsomt, fordi jeg jo ikke engang gået 3 år endnu. Men det var, at da jeg startede gymnasiet, der gik jeg på en linje, som jeg sådan var tildelt, fordi den linje, jeg gerne ville på, ikke var oprettet. Det var sådan matematik, samfundsfag, engelsk. Den duede bare ikke rigtigt for mig. Så skiftede jeg til musikklassen, det vil sige, at jeg havde musik på A-niveau, selvom jeg kan spille noget instrument. Det duede heller ikke for mig, for det var for svært for mig, så jeg løb død i det. Og så til sidst, den jeg er på nu, så havde jeg mediefag. Og jeg elsker mediefag. Jeg sidder jo og optager med mit kamera lige nu. Jeg redigerer den her video om lidt. Jeg har redigeret thumbnails. Jeg kommer på idéer med video. Så det var mere mig. Det var mere en interesse, jeg havde. Mere noget at tænke, okay, fedt. Det er noget, jeg gider. Det er noget, jeg kan. Det er noget, jeg kan lide. Det gør bare undervisningen meget mere sjov. Det gør mere, at man har lyst til at være i skolen. Man har lyst til at komme til skolen og timerne, fordi det er sgu noget, man interesserer sig i. Så det vil jeg sige, vælg en studieretning med nogle fag, som du synes interesserer dig. Det jeg også vil sige, det er, at gymnasiet, det går meget op i også at være social og få venner og have det sjovt. Det er jeg ikke personligt en. Jeg er ikke sådan en mega sociale type, der bare sådan, woo, party, jeg skal til alle fester. Jeg er ikke særlig meget til gymfester og sådan noget, men det er jo også sådan, som jeg er. Så en anden vigtig ting, jeg også vil sige, det er, at du skal stå ved dig selv. Du skal gøre de ting, du selv har lyst til. Hvis du ikke har lyst til at tage til fest, så lad være med det. Så bliv derhjemme og gør, hvad du har lyst til. Det er jo nemlig meget vigtigt, at man lytter til sig selv, også selvom at der står en masse spændende ting. Der er fester, der er forfester, og der er det ene og det andet sjove arrangement. Men hvis du ikke har lyst til det, så skal du lytte til dig selv og lad være med det, fordi det er det, man kommer længst med i livet. Det er at lytte til sig selv, for ellers så overkører man sig selv. Og så lige
lige pludselig står man der, jeg kan ikke følge med, det er ikke fedt mere, jeg gider ikke mere. Sådan kan jeg i hvert fald godt hurtigt følge det. Men hvis du bare er mega social og bare har lyst til at drøne ud af med aktiviteter, så er det jo selvfølgelig også bare noget, du kan gøre, fordi det er det, der også er muligheden for. Så vil jeg også sige, noget, der er rigtig vigtigt, det er faktisk selvfølgelig at lave sine lektier og lave sine afleveringer. Det skal selvfølgelig ikke være sådan, at man skal sidde slavisk og skrive noter til alt og bare bruge flere år på lektier, fordi det er jo ikke nogen, der gider. Men undervisningen bliver bare meget sjovere, når man rent faktisk har været med til lektierne, for hvis du ikke har læst den tekst, du skal bruge i engelsk time, så bliver det altså dødssygt at sidde halvanden time og høre nogen snakke om noget, som du overhovedet ikke kan byde ind på, som du overhovedet ikke har læst noget om, så bliver du røvkedeligt. Men hvis du har læst noget om det, hvis du har haft en forståelse med det, så bliver det automatisk meget sjovere, fordi du kan være med, som også er en bonus, fordi hvis du ikke er med, så får du ikke nogen mundtlig karakter, så får du ikke nogen gode karakter, som det jo egentlig også handler om på gymnasiet, for du skal bruge karaktererne efter gymnasiet til noget. Så vil jeg også sige, få dig nogle gode redskaber. Jeg vil sige, jeg har min MacBook. Det betyder ikke, at du skal gå ud og købe en MacBook, men få dig en computer, du kan holde ud at bruge. Fordi hvis du har en eller anden gammel computer, du købte for 3 år siden, og tænker, jamen det går nok, så bliver det altså dødssygt at skulle skrive afleveringer på den, hvis den er langsom, hvis den hakker, hvis den hele tiden løber tør for strøm. Så får man ikke lyst til at lave lektier, og mange lektier er elektroniske nu til dags. Så det er meget federe at have et godt instrument at arbejde på. Så vil jeg også sige, at man skal få sin søvn, og nu lyder jeg rigtig moragtigt. Få din søvn og spise sundt, og sørg for at have en rigtig, rigtig god madpakke med i skole. For hvis du ikke har mad, og hvis du ikke spiser en hel dag, så kan du ikke leve. Du kan ikke koncentrere dig. Du kan ikke være med. Du falder i søvn. Ja, hvis jeg ikke får mad, så falder jeg i søvn. Og det er virkelig, virkelig ikke særlig godt at falde i søvn i timen. Men det er sket. Så få noget mad med, og sørg for at have mad med. Fordi kantinerne på skolerne, de er tit rigtig lækre, men de er tit også ret dyre. Så sørg for at have en god madpakke med hjemmefra, og treat yourself. Nogle gange har man lange dage, og så kan det altså godt være hårdt ikke at få noget sukker og noget lækkert. Så vil jeg sige, at du skal heller ikke være mega bange for fravær. Og selvfølgelig skal du passe din skole og komme i skole, men det er ikke sådan, at du skal bare slæbe dig selv afsted, hvis du ligger og syg og virkelig bare ved, at du burde egentlig være hjemme, men nu du slæbt dig selv i skole, fordi du må jo ikke få fravær. Du skal også passe på dig selv. Du skal ligge derned og slappe af i din seng og blive rest, når du er syg, og så får du den fravær, du får. Men det er jo ikke sådan, at skolen bare smider dig ud, fordi du er syg. Alle bliver syge. Det må man nogle gange bare lytte til, for nogle gange er det bare værre at komme afsted, for du fatter ingenting, og du får det bare værre, og så går der længere tid. Og så vil jeg bare sige endnu en gang, at det vigtigste overhovedet, det er lyt til dig selv, lyt til hvad du føler, gør hvad du føler, find fag du kan lide, gør ting du har lyst til, lyt til dig selv, lyt til hvad du har lyst til igennem det hele, for det er sådan set det, der gør, at man kan overleve det, føler jeg i hvert fald. Og det bedste råd, jeg overhovedet kan komme til med i forhold til lektier og afleveringer, lav dem i god tid. Man bliver så presset og skriver så dårlige ting, hvis man sidder og skriver det lige inden frist. Hvis du sidder og laver lektier i kl. 12 om aftenen dagen før, eller du sidder og laver din aflevering sådan en time, inden den skal afleveres, få det lavet i god tid, for det tager noget pres af skuldrene. Jeg laver altid lektier i weekenden, så at jeg har masser af tid i ugen til de lektier, der kommer der, afleveringer, der kommer der uventet, og andre ting, så du også kan have et liv, så du kan være sammen med vennerne i fritiden efter skole, så du kan lave din fritid. For eksempel sidder jeg her og optager YouTube lige nu. Så man har tid til nogle ting, som man altid gerne vil have lyst til, men som man måske ikke har tid til, fordi man har lange dage og lektier. Så få gjort de ting, du mindst vil, så du har tid til de ting, du gerne vil. Og så tror jeg egentlig, at det var alle mine råd for sådan gymnasiet og hvordan man overlever. Jeg håber, at I kunne bruge den her video til noget. Og så vil jeg bare sige tusind mange tak, fordi du så med den her video. Jeg håber, du kunne lide den. Og hvis du vil se videoer fra mig i fremtiden, så husk at subscribe. Og så håber jeg, vi ses i min næste video. Hej hej! Blue skies. She could probably put you on cloud 9. She's so fly with her eyes like blue skies.